Vi har igen i dag arbejdet med globalisering i den moderne verden, og derved har i dag har vi fokuseret på globaliseringen i Mali, og blandt andet hvordan sukkerplantager påvirker forholdene i Mali. Yes. Vi har så gået ind og lavet en opgave, hvor vi skulle ind og redegøre for fødevaresituationen og udviklingen for befolkningen i 3 stadier. Der snakker vi om før landbrugsrevolutionen, efter landbrugsrevolutionen og efter industrialiseringen. Indtil for cirka 10.000 år siden var det således, at man ulykkende tog hånd om sin egen familie. Og indtil det rækkede sig ikke andet at skaffe mad. Efter landbrugsrevolutionen kan gå ud på, at for cirka 10.000 år siden, altså når man stoppede med den der, når man stoppede med landbrugsrevolutionen, hvor man så begyndte på den, det var for cirka 10.000 år siden, der begyndte jæger og den samlede kultur, der helt siden havde skåret baggrunden for landbrugsrevolutionen, også kaldt det tidligere bondesamfund. I stedet for udelukkende at tage det naturen tilbyder, begynder man nu at dyrke sin egen jord i lokalsamfundet og hjælpe hinanden i samfundet. Så kom vi efter industrialiseringen, og det begyndte i England i omkring 1700-tallet. Traditionelt hvilede det en enkelt bondesamfund i sig selv og producerede til det, man kalder en selvforsyningsøkonomi. Fra denne tid af begyndte langt større del af maden at være forarbejdet, og man begyndte f.eks. at arbejde med genspejlede maskiner og andre teknikker. Man begyndte samtidig at satse på eksporten af f.eks. ost. Yes. Så bliver der også i bogen redegjort for forskellige forklaringer på, hvordan fødevaremængden kan brødføde, den fødevaremængde vi har nu kan brødføde 7-8 milliarder ud i fremtiden. Og af disse teorier, der er blandt andet de nyliberale optimister. Og det de nyliberale optimister, de tror på, det er, at der simpelthen i dag er for meget støtte til landbruget. I Danmark har vi for eksempel en ekstremt stor støtte til vores landmænd, som gør, at vi nogle gange har set et eksempel på, at de ikke altid har været så effektive, som de egentlig kunne have været, hvis ikke den her støtte havde været der. Fordi de vælger at dyrke det, der er flest penge i stedet for at dyrke det efterspørgslen egentlig er efter. På baggrund af, at der er så meget statsstøtte til. Det man så tror på som nyliberal optimist, det er, at ved at fjerne den her statsstøtte, så vil du skabe et marked, hvor der er meget mere fri markedshandel og fri konkurrence, hvilket altså betyder, at ulandene lige pludselig bedre vil kunne konkurrere med f.eks. danske landmænd, fordi de kan specialisere sig i nogle produkter, som de danske landmænd ikke er så gode til. Derved vil man få større handel i hele verden, og derved vil det komme både landmændene, staten og de enkelte forbrugere til gode. Udover det, så snakker man også omkring biotech-optimister. Det biotech-optimisterne de tror på, det er, at man bruger gensplejsning blandt andet i produktionen, hvorved man altså opnår en bedre høst ved simpelthen at splejse de gener, der er i for eksempel korn. Den store kritik af biotech-optimisterne, den egentlig går ud på, det er, man må spørge sig selv, en ting er, at vi kan lave det her nu, så vi får en god høst i år, men hvordan ser det ud om 10 år, når det lige pludselig er de korn, vi har nu, der skal såsæd af i de nye marker, og hvordan det så vil påvirke fremtidens forhold. Udover det, så har vi den lidt mere negativ indstilling, som hedder udviklingspessimisterne, som Thomas Malthus stod i spidsen for. Det var en engelsk præst og nationaløkonom, og det de ligesom gik ind for, det var, kan man sige, at være imod globaliseringen, og den stod for, og det med, at der nu kom så mange mennesker, at der simpelthen er mangel på mad. Det de dog havde undervurderet, det var betydningen af den her effektivitet, der kom i landbruget, med blandt andet maskiner og så videre, som kom, og jernbanen, som kom op i 1900-tallet. Udover det snakker man også om neomalthusianerne. De fastholdt simpelthen det synspunkt, at sult, det var ens betydning med, at der ikke er nok mad i verden. Hvilket sidenhen har vist sig at være forkert, fordi vi jo i Vesten har, heldigvis for os kan man sige, nok med at spise, men i andre lande har de knap så meget at spise, på grund af den frie markedsøkonomi, vi langt hen ad vejen har, som gør, at maden, vi kan betale mere for det, og derved mere fordelagtigt for landmænd i de gængse lande, og sende maden op til os. Som gør, vi har masser af mad op i Vesten, men det ikke nødvendigvis har det med i Afrika.
Den sidste teori, som lige hurtigt bør nævnes, det er planøkonomi, som blev brugt fra 1920'erne op til ca. 1990 af Sovjetunionen. Og det virkede også således, at at landbruget blev en fiasko i de lande, fordi der simpelthen ikke var nok mad til alle, selvom det egentlig var det, der var målet med hele planøkonomien, også i landbruget. Så vil vi gå videre til opgave 2. I opgave 2 har vi lavet nogle analysespørgsmål, hvor vi, som jeg lige vil nævne. Og den ene går ud på, hvor vi har lavet et spørgsmål, som hedder: hvorfor ejer Skagen 10%, og hvilke konsekvenser har det for resten af Afrika, at de sidste 90% ikke ejer nogen lande i forhold til det her Sosumager-projektet? Og det er en af grunden til at Afrika Skagen kun ejer 10%. Det er, at man i 1913 lavede en jordlov, som det britiske Storbritannien lavede, og det britiske, hvor det britiske parlament så gik ind og sagde, at i det nye land får de hvide stemmeret, og det er kun de hvide, der må eje jord. Det betød så, at egentlig 90% af landet, det var ikke ejet, eller det var ejet af britiske styre, og de sidste 10%, det var så nogle hvide afrikanere, der fik lov til at få det, og nogle enkelte afrikanere. Og det så, at man som begyndte at afkommunisere det hele, så betød det så, at det lige pludselig så skåede landet faktisk kunne have, at de ikke havde gik af at gøre ikke ejet gik af 90%. Det er der selvfølgelig nogle en ulempe ved. Og det er, altså det har en konsekvens for Afrika. Det har skabt en splidet samfund. Man bruger meget tid på alt muligt andet og dyrke jord. Er lige med. Jeg vil gerne bruge tiden på at dyrke jorden. Det er lige med, at produktiviteten den bliver mindre og konkurrenceevnen svækkes. Samtidig det får vi arke i forhold til udlandet, at man ikke har styr på noget, som så spæs som sin ejendomsret. Har du det for? Nej. Den anden problemstilling, som vi tog udgangspunkt i, det er, hvad ligger der ind til grundlag for det militærkup, der fandt sted den 21. marts i Mali? Og hvorledes påvirker det her militærkup den fremtidige tilstand for Mali? Og der tænkes der både på Mali i landet, altså indrigs og også deres udenrigspolitik. Som dokumentaren fremlagde det, så var der flere grunde til det her militærkup. For det første så var der en stor utilfredshed blandt befolkningen i forhold til den ledelse, der var i landet, altså politikerne. Det første problem, som vi tager fat på, det er den korruption, der var i landet. Det vil altså sige, de forholdsvis arrogante politikere, som sad i parlamentet og så videre, de var mange gange kommet dertil ved korruption og ved at betale andre for det, og ligeledes altså varetage andres interesser ved at modtage betaling for det. Samtidig med det så følte både militæret og befolkningen heller ikke, at de blev hørt. Og det kan jo mange gange føre til, når det sker over længere tid, at man så simpelthen der bliver sådan en stor utilfredshed, at der så simpelthen finder et militærkup sted. Samtidig så udtalte befolkningen også, at det her Sosumar-projekt, som der er blevet snakket om i den dokumentar, vi så også, med sukkerplantagerne i landet, der udtalte de lokale fra området, at det skabte meget stor utilfredshed for dem, fordi nu har de haft det her område i omtrent 200-300 år måske i deres familie, og det var ligesom hele deres levebrød og den måde de levede på. Det politikerne så ville, det var at gå ind og fjerne det her stykke jord fra deres, ejendom, til at det skal være Sosumars ejendom, og hvor de lokale så kan dyrke sukkerroer i. Så de stadigvæk egentlig har deres område, men nu skal det bare være sukkerroer, og en del af det overskud, der bliver skabt, skal så gå til Sosumar-fonden også. Og det her militærkup vurderes, det har meget store konsekvenser for Mali. Altså det er både positivt og negativt. Hvis der ses på de positive sider ved militærkuppet for Mali, jamen så vil det være, som befolkningen udtaler, at der kommer mere sammenhold i befolkningen, hvilket jo selvfølgelig ikke er dårligt, fordi der bliver skabt en større fædrelandsfølelse, og måske også en større glæde i landet, ved at der er bedre forhold.
Samtidig så må befolkningen også på et punkt føle, at de nu blev hørt og blev ikke tilsidesat. Og på et eller andet punkt, så kan det her vel også være med til at skabe en mere demokratisk valgt regering, i og med at man nu har fået de korrupte af vejen, og dermed danner grundlag for på sigt at kunne få en demokratisk regering. Derudover er der en masse negative tiltag også, som sker ved det her militærkup. For det første, så vil Vesten se mere skeptisk på Mali fremadrettet, i og med at de netop har det her militærkup, og den økonomiske situation og statsgæld osv. er så usikker i landet. Det betyder også for landet, at sådan et projekt som Sosoma, det blev simpelthen aflyst i Mali, altså fuldstændig droppet, hvilket vil sige, at Sosoma-fonden har godt nok spildt 100 millioner, om det så hvad det var, men selve landet Mali står nu uden det her projekt, og derved uden rigtig nogen fremtid egentlig på standard med den fremtid, som vi andre har foran os. Ja. Men altså overvejende så er det negativt, at der kommer det her militærkup, i hvert fald i forhold til deres fremtid på længere sigt. Jo mindre at de formår at få valgt en demokratisk regering, som igen formår at snakke godt sammen med Vesten, så man den vej kan udvikle land, så det fremstår mere konkurrencedygtigt i forhold til udlandet. Og så vil Markus fortælle lidt omkring, hvordan, nu har vi snakket i faget samtidshistorien, hvordan det også kan hænge sammen, blandt andet IØ og dansk. Ja. Man kan blande samtidshistorien med noget ganske så engelsk, og der går man sådan ind og kigger på en kulturel udvikling i landet, og udvikling i litteraturen og kunsten, og hvorledes de nye forhold her påvirker disse, har påvirket disse. Man kan så blande sammen med IØ, international økonomi, og samtidshistorie. Her kan man gå ind og kigge på de makroøkonomiske forhold. Eventuelt hvordan skatterne opkræves i landet foregår. Hvordan skatten i landet bliver opkrævet. Man kan også gå ind og kigge på landets BNP og udviklingen af økonomien. Udviklingen af økonomien i landet generelt, og størrelsen af korruption i landet. Ja. Det næste vi vil snakke lidt om, det er kildens tendens. Hvis man ser sådan på det, man har ligesom tre sider af sagen her. Man har det fra politisk side af sagen. De har en speciel måde, de kigger på Sosomas tilstedeværelse i landet. Så har du ejeren, hvad skal man sige, ham der bruger pengene på projektet, med Lumen, der han hed, som finansierer projektet her. Det har en anden side af sagen. Og sidst men ikke mindst har du lokalbefolkningens side af sagen også. Det vil sige, at du har tre forskellige perspektiver til en af den samme problemstilling. For det første, så kan man sige, at filmen her forholder sig forholdsvis objektivt. Godt nok har den nogle tendenser nogle steder, men hvis man går ind og kigger på taletiden, så synes vi, når man ser videoen, at det opfattes som om, at de har nogenlunde lige meget taletid hver især. Og de får nogenlunde lige meget hver især lov til at sige det, de egentlig har lyst til, for at påvirke seerens holdning til det her punkt. Godt nok så bliver styret i Mali på nogle punkter fremstillet negativt. For det første så er der et møde, hvor forretningsmanden her bag Sosoma-projektet er inde og snakke med, jeg mener det var parlamentet, hvor de så har sendt en masse dokumenter forhenværende til det her møde til parlamentet, hvor til parlamentet så svarer på åben skærm, at grunden til, at de ikke er forberedt til mødet, er simpelthen fordi, de har fået for mange dokumenter, og simpelthen ikke har kunnet nå at læse det igennem. Hvis man går ind og kigger på den ene udtalelse der, så er den egentlig forholdsvis negativ over for parlamentet, og man kan sige, på et eller andet punkt gør lidt grin med, at ikke engang deres offentlige parlament har haft tid til at læse nogle dokumenter igennem, for noget, som på sigt kunne være en millionforretning for både de lokale og for, hvad skal man sige, styret i landet generelt, og være med til at hæve deres levestandard. Så fremstilles de også lidt nogle gange som dovne inden for parlamentet ligeledes. Det er en forholdsvis ny dokumentar, som er fra 2012. Og det filmen egentlig afslutter med, det er faktisk forholdsvis negative kommentarer. For det første så får vi til slut i filmen at vide, at høstudbyttet ikke rigtig er blevet bedre, og forholdene i Mali egentlig kun er blevet forværret. Samtidig med det så er en af de sidste kommentarer, som vi får i hele filmen, det er,
fra en af de personer i lokalsamfundet, som samarbejdede med projektet her omkring sukkerroerne, som udtaler, at det eneste man egentlig venter på nu, det er, at man får et nyt vesteuropæisk projekt ned til landet, som kan være med til at bidrage til Malis fremtid. Og med den måde at slutte, dokumentaren på, så ser man ligesom, at efter projektet her det er mislykket, så er det kun gået ned ad bakke for Mali, hvilket jo må betyde, at projektet har positiv indvirkning på Mali i den tid, der nu kørt i Mali. Ja, så skal vi så også diskutere, hvordan man kan producere fødevarer nok til at befolkning, og samtidig skabe en bæredygtig global og landbrugsområde. Udvikling på landbrugsområdet til gavn for alle. Vi har diskuteret at lægge nogle nye liberale synspunkter. Ja. Det skal lige siges, mens jeg lige husker det, at til tendensen der glemte jeg at sige en ting. Den måde, som Mima han fremstilles på i videoen, eller dokumentaren om man vil, det er ofte meget positivt. Hvis man ser på de steder, hvor han interviewer, så er det tit i smukke omgivelser, hvor du enten har en hel mark bag ham, eller det er inde på et hotelværelse, eller hos møde i parlamentet. Men hvis du går ind og kigger på, hvordan de lokale er fremstillet, så er der tit selvfølgelig deres vante rammer, men så er der tit folk, der løber rundt i baggrunden og siger underlige lyde eller andre ting. Hvorved man som seer får lidt opfattelsen af, at de er måske ikke helt så kloge, dem der. Så det vil sige, at uden egentlig at vise det fuldt ud, så favoritiserer teksten, dokumentaren, Mima lidt i løbet af dokumentaren her. Og så snakkede vi omkring opgave 3 der med, hvordan man kan have nok fødevarer til den voksne befolkning, som der er lige pt. Og der har vi i fællesskab diskuteret med at komme frem til, at vi mener, at man skal have både de nyliberale synspunkter i samarbejde med de her biotech-optimistiske synspunkter. Vi mener ikke, at den ene kan stå 100% alene, for hvis du går ind og udelukkende fokuserer på de bioteknologiske forhold, jamen jo, så vil det selvfølgelig løse en del af problemet, så frem til det bliver gjort på en miljørigtig vis. Men det er stadigvæk et problem, ser vi, at man ikke har den her frie bevægelse af varerne på samme måde, fordi man har så stor statsstøtte i de forskellige lande, og det er altså ikke åbnet op for fri konkurrence. Samtidig med det, så synes vi, at det er lidt paradoksalt egentlig, at vi i Danmark bruger så ufattelig mange millioner hvert år på at støtte vores landbrug, som nok langt hen ad vejen, hvis ikke landmændene var så forkælet, kunne klare sig selv. Altså når de kan klare sig selv i Afrika, så kan vi også klare os selv her. Og samtidig med det, så er det underligt, at vi bruger så mange penge i Danmark på at give støtte her, men samtidig bruger en hulens masse penge i ulandsbistand, og dermed ikke sagt, at det er forkert at sende ulandsbistand afsted. Men vi mener dog bare, at det vil være bedre for fremtiden, at vi i stedet dropper vores støtte til landmændene herhjemme, og derved hjælper til, at ulandene bedre kan konkurrere med vores egne landmænd herhjemme. Så vi for eksempel får flere af de produkter ud i Superbrugsen, som hedder Savanna. Ja. Og måden vi gør det jo på, er sådan set at kombinere de nyliberale synspunkter med en bioteknologisk opfattelse af, hvordan vi driver vores landbrug.